Velkommen til Stationscaféen, som er en ny café, der lige er åbnet i Gianlund, og som ligger, som på billedet kan se, nede ved skoven i lækre omgivelser. Og som man kan se på billedet her, så kører toget lige om bagved her, og det er herfra, der har fået navnet Stationscaféen. Det har været åbnet her siden slutningen af sommeren 2012, og det er blevet en lille hyggelig fortogs café-restaurant med alt lækkert fra en super lækker morgenbrunch, man kan få hver dag mellem 10 og 2. Og lad os kigge lidt indenfor. Åbningstiderne, det er fra 10 til 22 hver dag, og onsdag der er lukket. Caféens tema er at køre lidt jazz og lidt hygge. Og du finder i caféen Camilla Lasur, som til daglig står og tager godt imod kunderne. Her er et billede af menukortet, og der kan du få alt fra frokostretter, morgenbrunch til nogle lækre aftenretter. Drikkevarer, der har vi alt fra kaffe til spiritus, som vi kører med fredag og lørdag.